Hej, det her, det er folderen til vores sommerhøjskole. Jeg håber, du har set den. Jeg hedder Solfrid Brachet, og sammen med Carsten Jensen er vi ledere for sommerhøjskolen 2019. Du har måske fået vores folder, men der er et par ændringer, jeg gerne vil gøre opmærksom på. Vi skulle have haft besøg af Egon Falk, som skulle fortælle om sit missionsarbejde i Tanzania. Han er desværre blevet forhindret, men i stedet kommer hans søn, Ruben Falk. Han er vokset op i Tanzania og er kommet til at arbejde i Arusha, hvor han skal koordinere de store evangelisationskampagner, som de arbejder med derude. En anden ændring er, at Vera Benson, som skulle have undervist i kreative ting, også er blevet forhindret i at komme. Men i stedet for har vi fået en rigtig dygtig kreativ lærer, der hedder Mette Døllerang. Hvis du kunne tænke dig at komme med på Sommerhøjskole 2019, så kan du tilmelde dig enten ved at ringe til vores kontor på vores telefonnummer 96 68 26 68. Eller du kan skrive til os på vores mail.